Hej alle sammen, og velkommen til den her vlog. Det her bliver en København-vlog, fordi mig og Freja skal på Strøget i morgen med nogle af vores venner og venner. Så I må se med, så I kan følge med til en rigtig hyggelig dag. Så jeg skal til at sove nu, så godnat. Hej. Godmorgen alle sammen. Jeg vågner nu, og jeg ligner noget, der er løgn. Og jeg er stadig ret træt, og min stemme er fucked, så det er super. Men ja. Så vi skal ud på Strøget i dag, så det bliver rigtig, rigtig hyggeligt. Vi vil prøve at vlogge så meget vi kan, fordi det bliver nok lidt akavet, fordi der er så mange mennesker. Vi vil øve os på at vlogge i dag, nemlig fordi at mig og Freja skal til Thailand i en måned til sommer. Så der vil vi også vlogge, så det vil vi prøve, hvor godt det end vil gå. Men så jeg vil stå op og gøre mig klar, og så skal jeg egentlig bare med toget. Så I kan bare følge med. Klar. Jeg mangler bare lige at lægge make op og skære med. Så det vil jeg gøre. Jeg vil lige bruge min True Match puder fra L'Oréal Paris Flot brød ved siden af. Jeg har næsten ramt bunden på. Sammen med puderen der vil jeg bruge min M Cosmetics børste fra Matas. Den er ordentligt blød. Og den mascara jeg bruger er den her, jeg kan ikke udtale det. Hvordan skal man sige det? Jeg ved det ikke, men vi kan se det der. Jeg ved ikke, hvor man kan få den henne. Min mor har købt den til mig på et fly, og jeg havde ikke troet, den virkede ret godt, men den virker faktisk rigtig, rigtig godt. Så det er den, jeg bruger, og den er super god. Så går der væk. Okay, først fint nok. Fint nok, udlæg en video. Det er meget akavet, men jeg er på vej ned til toget nu. Så det tager bare lige 5 minutter ned. Så ja, det er ret lyst, synes jeg. Men og Freja hun sidder også i toget sammen med de andre. Der kommer en bil, meget akavet. Måske gået i lidt for god tid, fordi der er sådan stadig kvarter til, at toget kommer, og stationen er sådan lige der, eller sted der. Fuck. Men så jeg tror, jeg smutter i Brugsen. Jeg køber lige sådan en akkurat, eller tænker så jeg bare noget til toget. Så nu er jeg på vej til toget, de der bimbivarer der. Så jeg er på stationen nu, som man kan se. Jeg er dygtig. Så jeg skal lige stå og vente i 7 minutter, fordi der er sådan, 7 minutter til toget kommer. Så jeg skal bare vente. Og vente, det er noget af det mest noget i hele verden. Så ja. Hej. Kan man sige hej? Hej, hvem er det? Det er til YouTube. I dag skal mig og Christina, vi skal lave en København Blå Mandag vlog. Så lige nu er mig og Kevin på vej ned til stationen, fordi vi skal som sagt til København. Så jeg filmer noget mere her, når vi sidder i toget og sådan noget. Hej. Så jeg sidder i toget nu.
ikke så højt, fordi at det ikke. Men ja. Jeg skal med det her tog til Hillerød, og så skal jeg med et S-tog til Copenhagen, hvor jeg så skal ned og mødes med Freja. Så jeg skal vente i København i en halv time. Jeg skal vente alle steder. Men I følger bare med. Hej. Det står. Ja. Fie er dygtig at tage på sin telefon. Nej. Nej, du er nej. Jeg ved ikke, hvad du har tabt. Opladet. Vi sidder i toget mod København, og det er ikke startet. Sådan. Ja, men vi står totalt stille, som I nok ikke kan se, for vi gider ikke fokusere. Men Bim sidder ved siden af mig. Tænk lidt på, kan man godt gå på toilettet, selvom nogle tog står stille? Ja. Yeah. Kevin, Det har jeg bare ikke fået at vide, men ikke kunne. Det kan man godt, Kevin. Men Ja, det skal du ikke sige. Jeg er kommet til hovedbanen, og jeg står i Matas nu, for jeg skal lige vente i 20 minutter, så jeg finder videre, når de andre. Okay, larmer måske lidt meget i baggrunden, men ja, jeg venter på dem her på spor 3. Ja, så jeg skal bare lige vente i 9 eller 8 minutter mere. Så jeg venter bare. Never together again. Vi er her. Vi er på vej hen til strået. Vi skal toilettet. Vi skal finde Megan. Hvor er Megan? Ja, den på strået. Ja, den. Vi har fundet. Hej, Schultz. Hvad? Er det Schultz? Hvad fanden er Schultz? Nå, vi går rundt på strået nu. Ui, og vi mødte lige nogle mennesker, som Fie kan. Jo. Ja, vi mødte nogle mennesker, som vi kender, tror jeg. Schultz. Schultz. Eller et eller andet. Ja. Og vi er lige på vej ned mod finde et telebutik. Ja, fordi Freja skal have en iPhone 6. Yay! Rich kid. Okay. Nej. Jo. Jeg skal lige til at købe det sødeste i hele verden. Overvej det. I love it. Så har vi lige været i Abercrombie. Vi er sådan på vej ud nu. Det er meget akavet. Ej, Bim! Hvad gør det? Nå. Bare mine flotter, fordi det er der Space. Helt er lørdag. Nå, du filmer. Ude på toilettet. Jeg står inde i vores bryderum lige nu og prøver den her top og de der sorte normale bukser. Ja, måske med skal. Tryk kommentarer, hvis synes. Hej! Lige nu så har vi været hen og Tivoli, og vi har været hen og shoppe. Og vi har godt nok glemt at vlogge i lidt lang tid. Vi står her i Tivoli. Ja, vi vi nok kommer kan se. hjem, og klokken den er sådan snart 4. Ja. Det er lidt sent at tage Tivoli. Så kommer vi ind. Ja, vi skal mødes med nogle venner herinde. Vi ved hvad? Vi har købt nye sko. Look der. Jeg er ikke rich kid, Og lige der to. jeg filmer første video med min nye iPhone 6. Og der kommer drengene. Derhenne. There's the boys. Them boys. Hej. Nå, men vi skal lige finde de andre drenge, så... Tudelu. Goddag. Siger hej alle sammen. Hej alle sammen. Hvad sidder vi og laver lige? Hvad sidder vi og laver? Vi sidder og har spist is. Popcorn. Og drukket Fie Fanta. Og drukket Fanta Fie. Ja, den var Fis nye kælenavn. Nej, jeg håber, han er med. Panda! Det var Panda, det her. Vi ses. Christina. Hvor er vi på vej hen nu? Nå, jeg er lige... Nej! Jeg hedder Tivoli. Ja, Fordi at vi skal hjem nu.
We're gonna go home now. This is the way out. And I'm talking so good English. They are going to Lolland Majbo. Fie og Kevin. And I am going to Ølsted. So we are going to take the train now. Anders og Christina, de skal bare hjem. Yes, we're going home. Så jeg laver lige... I'm coming home. I'm coming home. Tell the world I'm coming home. Jeg laver lige en video, når vi står i hovedbænken og skal til Sivøl. Så vi ses. Hej alle sammen. Ja, vi nåede ikke rigtig at filme mere, fordi jeg havde ikke mere strøm. Og jeg ved ikke, hvorfor vi ikke filmede på fredags, men jeg er lidt tør for strøm, så jeg kunne ikke rigtig vlogge mere. Men ja, jeg er kommet hjem nu, og jeg tror, at de andre sådan snart er hjemme. Ja, cirka om en halv time, så de er hjemme. Men vi havde en rigtig hyggelig dag, og vi tog lige spontant... Hvad helvede? Vi tog lige spontant i Tivoli, ja. Så vi købte faktisk turpas, selvom vi kun prøvede sådan 3 ting. Det var lidt spild af penge, men altså ja. Vi kommer hjem, og jeg håber, I har nyt vloggen, og tak fordi I har set den færdig. Jeg må gerne skrive i kommentaren, om vi skal lave flere af det her. Ja, fordi det har faktisk været ret sjovt, selvom det har været meget pinligt nogle gange. Men ja, skriv hvad I synes, giv et like, abonner, kommenter, hvad I nu har lyst til. Så må I ellers bare have det godt. Ja. Vi ses. Hej hej.